laver shoutouts op i luften. Jeg skal tisse. Hang on tight, keep your hands back. Alright. Kæft, det er så bekymret. Ja, det er jeg. Jeg er sgu da røvbange. Har du sat selen i kolin? Ja, det har jeg. Bare roligt. Også den anden? Ja. Altså den anden? Og klip! De to andre. First of all, I want to say shout out to my girlfriend Kiara, and I want to say I have a shout out for my parents for paying this ride, and then a shout out to my coach for coaching me in American football. I want to say shout out to my math teacher, Mr. Arnold Armandi. He's the best math teacher in the world. And that's it. Thank you very much for this ride. God bless. Oh, this shit crazy, Angola. Oh my freaking god, dude. Oh my goodness. Tato. Jeg skal tisse. Oh, det er så meget. Ej, det er på filmen. Hvad? Det hele er på filmen. Jamen, det er dejligt. Ja, det er dejligt. Nej. Be om, nej, lad være. Jeg skal brække mig. Nej, jeg skal tisse. Ingen gang til, ingen gang til. Det koster 10 dollars. Nej. Far, kom op med dig. Morten, kom op. Morten. Morten. Hvad? Ja, to. Nej. Jo. Jeg skal lige. Morten, så kom. Så prøver han selv. Det må man godt.